Jo. Ja, Dirk. Nå, jeg er lige her, Dirk. Lige om hjørnet. Det er 29. juli, klokken er lidt over 10. Og 2004. Han er der, manden er der! Nej, Dirk Alma. Det er meget spændende, det er dokumentar det her. Det må man sige. Det er reality TV. Hvordan går det med dig? Det går godt. Ferien gik godt af det ene? Ja, ja, det gik godt nok. Okay, og du skal snart være farverne det. Jeg har et par måneder til. Det er godt, det er stort. Er du blevet klippet? Ja, det er det faktisk ikke så. Jeg er begyndt at køre det. Det er det, vi begynder at kalde ham evigt unge, Dirk. Også fordi du holder dig så godt, Dirk, når du træner. Ja, når vi bliver det halvfede. Ej, jeg kan sgu ikke... Gud, har du fået en ny tatovering? Den skal vi lige se. Smukt. Den er speciel. Og det er dytten. Ja, du har set den. Jo, jeg har set den. Er du på opre? Men nu er den i hvert fald kørende. Og soltag er der kommet også. Ja, der har du i. Jeg tænkte mig, at jeg skulle ud og filme dig lidt med din kone og Molly og det hele. Så jeg havde lidt. Hvad er her, tror du? Hvornår tror jeg. Det der kamera? Det har jeg købt for et par uger siden. Ja, det er det, du snakker om. Ja. Ja, det er nødt til at have det. Hvad kan du få det? 4 kun. Oj, for satan. Det er et godt køb. Du kan se, om Norte kan være. Det tror jeg, den kan. Den står ude i gården. Okay. Okay. Mikael, du kan give en smagsprøve på, hvor stærk du er. Det er nok en med rømmen først. Nå, så flytter du til Valby. Yes, yes. Åh, oh, hvad er det her? Skal du have ødelagt den her, Norte? Jeg ved det godt. Det... Skal jeg prøve at se, om det kan være der? Altså, sad du herude og læste avis? Ja, ja. Jyllandsposten, er det noget, du begynder at læse? Ja? Mhm. Får den gratis. Hvorfra? Fra arbejdet. Hotellet, ja. Det var sådan en gratis prøveabonnement på et måned. Den bliver ved med at komme. Det er 3 måneder siden. Ja. Det er fint nok. Jeg har ikke set skyggen af en regning. Det kan Olsen godt lide. Jamen, så nogle ting laver det. Det laver de. Christi Dagblad laver det også. Ej, du er stærk. Jeg vidste, du kunne gøre det. Jeg har også lampen til dig jo, forresten. Lampen? Ja, hvis du vil have din lampe tilbage. Sådan en gang, når du bliver gammel, Dirk, så kan du sidde og se. Jamen, hvis vi begge to... Hvornår skal vi ud og bade i Torbæk? Ja, det kan sgu ikke bare tage længe. Jeg tror sgu, vi skal lave en aftale med den lange. Med ja, Larsen? Med Lars, ja. Hva? Tror du ikke, han vil med derude engang? Jo, har du stadig, du har stadigvæk optagelserne fra? Ja, ja, selvfølgelig. Bare lige for at pusse formen af. Hvis man kan sige det på den måde, den ene gang om året. Hvor det sker. Du er ikke i træningslejr eller noget? Nej, det har jeg sgu ikke, men jeg har været derude og tjekke faciliteterne ud. Ja. Den skal jeg i med røven først. Ja, jeg kan jo ikke hjælpe dig, fordi jeg står med det her. Kan du ikke stille det derovre? Det kunne jeg måske godt. I prøver. God kvalitet. Ja, det er sgu så. Nå, skal man se det her? Hvor smart. Ej, hvis det nu blæser ned. Nej. Det skal vi prøve at vende den igen. 180 grader rundt her. Jeg vil bare lægge den her. Jeg vil bare prøve til den, der den ligger lidt løs. Professionelle venner igen.
Jeg tror, eftertiden vil jeg synes, det her er rigtig interessant. Så du det? Ja. Det er forflytningen til PC. Ja. Nu får man plads til en stol i kontoret. Det var godt. Vil du have lampen her også? Hvad er det for en lampe? Det er den der pæne lampe. Så slukker vi lige her. Ja. Ibrane Kairo. Du kan lige vinke farvel. What the fuck is he doing? Oh, what a fucking asshole. Vi elsker jer, Rosberg. Og en ting er